Det var på en bagperron, det skete. Det var midt på dagen på linje 5. Jeg skulle billetteres, og jeg ledte efter for at finde 30 øre frem. Lommen var så smal og frakken stram, og de var glædet ned og sad i foret. Og pludselig sagde en herre, af frøken, det var værre. Så sagde han, jeg betaler. Det var ham. Jakobsen. Jeg vidste ikke, han hed Jakobsen. Så skulle jeg skifte ved det næste stoppested. Jakobsen fulgte med. Jakobsen tog hatten af og sagde, Jakobsen. Så sagde han, da jeg sagde, jeg skulle med linje 2. Det skal jeg med og lo. Mens vi sad og kørte, mærkede jeg, han førte armen rundt omkring min ryg. Men man kunne jo ikke sådan sige, lad være. Det kunne let virke pinligt i vognen, især på Jakobsen. Så hvorfor skulle jeg støde Jakobsen? Han holdt så blødt som på et stykke porcelæn. Jakobsen var så pæn. Det var godt, at det var midt på dagen. Så er man sådan, de ved, mere sig selv. Han var også meget velopdragen, da jeg gav ham hånden og sagde farvel. Først så sagde han, frøken, tak for turen. Og så sagde han, ses vi snart igen. Jeg blev helt forlegen og kiggede ned i vejen. Jeg sagde, tror jeg, ikke andet end Jakobsen. Det ved jeg virkelig ikke, Jakobsen. Så sagde han, skoven er pæn om søndagen, skulle vi? Ja. Så sagde jeg, ved I hvad? Jakobsen. Jeg tror, de er en værre Jakobsen. Så sagde han, de er vel ikke bange for en skov? Så sagde jeg, både og. Jeg ved ikke, hvor den... Jakobsen var sådan, så jeg ikke kunne sige nej. Før han gik, så lovede jeg, vi tog afsted næste søndag, og jeg skulle tage frokosten med til Jakobsen. Man bliver så sulten, sagde Jakobsen. Så sprang han på en linje 2, der var i fart. Jakobsen var så smart. Der var mange folk på Eremitagen. Også mange hjorte og små føl. Jeg havde 20 kroner med af gagen. Jeg drak kaffe. Jakobsen fik øl. Pludselig, mens vi gik, blev han poetisk. Frøken, sagde han, lad os sidde her. Under bøgens skygge bor mange menneskers lykke. Det lød så kønt, så sagde jeg, lad være. Jakobsen, altså, det må de altså ikke, Jakobsen. Så sagde han, hvorfor ikke det? Så sagde jeg, nej. Ellers må de gå deres vej. Jakobsen. Men dem, der ikke gik, var Jakobsen. Han var så stærk, og så til sidst, så blev jeg svag. Det var ved højlys dag. Da vi lå og hvilte, sagde han, mens han smilte, og imens han rejste sig. Jeg går hen i kiosken, bliv de er træt. Jeg går hen og får fat i en god cigaret, sagde Jakobsen. Så jeg aldrig mere Jakobsen. Det var, det synes jeg, den store ironi. Det var ved spring forbi.
det der, det skete sidste sommer. Ugen efter tænkte jeg, hvornår kan jeg vente, resultatet kommer. Og det kom den 3. marts i år. Han blev døbt i forgårs i Matthæus, og præsten sagde ualmindeligt strengt: hvad skal barnet hedde? Jeg stod med blikket nede. Så sagde jeg: han skal hedde, har jeg tænkt, Jakobsen. Så sagde han: hedder de da Jakobsen? Så sagde jeg: nej, men hvad pastoren ikke ved, er at der var en, der hed Jakobsen. Og Jakobsen er far til Jakobsen. Så sagde han: nå, det skuffer mig som præst, men det ved de jo bedst. Hvis jeg skuffede præsten, synes jeg også næsten, at jeg kunne være skuffet lidt. For de 30 øre på den linje 5 gav jeg alt, hvad jeg ejede og havde. Til hvem? Til Jakobsen. Han fik det billigt, gjorde Jakobsen. Jeg tror, det tror jeg, at enhver vil give mig ret. Ja, det var en dyr billet.